Hej, jeg er Marie fra Josmo, og jeg vil gerne præsentere jer for Lintex Airflow Whiteboard. Med en Lintex Airflow Whiteboard-tavle får du et stilrent whiteboard i et minimalistisk design. Whiteboardet har afrundede former og ingen ramme omkring tavlen, men i stedet facede hvide kanter. Tavlen har skjulte beslag på bagsiden, så den får et blødt og svævende udtryk, når den hænger på væggen. Airflow er en stålkeramisk og magnetisk whiteboard-overflade, så du både kan skrive på den og hænge dine fotos, notater med mere op på tavlen ved hjælp af magneterne. Alle Lintex whiteboards produceres med omtanke for miljøet. 50% af tavlen er fremstillet af genbrugte materialer. 99% af tavlen er genanvendelig. Alle Lintex whiteboard-tavler er E3-certificeret. Der gives 30 års garanti på skriveoverfladen.